og så værkfører. Det kan jo ikke. Du tog jo bare på. Hvad siger du til det, mand? Jeg synes, det er blevet rigtig flot, det der, Kasper. Det er blevet pissegodt. Ja. Det er altså... Jeg synes virkelig, det er flot. Og så... Afdækning og... Altså, der er ikke et øje tørt. Spiller bare. Altså, det var fint, vi gjorde det her. Jeg ved godt, at der er nogle andre, der har gjort det før, men fed idé, de har fået dengang. Ja, ja. Det er rigtig flot. Ideen fejler ikke noget. Det gør den ikke. Det ser pissegodt ud. Mm. Nu er det altså svært lige at... Altså, når jeg kigger på displayet her og kigger op på fælden, det er altså lidt noget anden farve. Der bliver folk simpelthen nødt til at komme og se den i butikken, når den bliver færdig. For den gør et eller andet i noget forskelligt lys og noget. Det er godt nok... Fedt med det her strukturværk, det kommer på. Ja, lige på sådan, vi kan komme lidt tæt på, så vi kan vise det. Og det er jo så både stil og blok. Ja. Den stilforstærker, det er delen i moblen fin. Ja, jeg synes, det blev rigtig godt. Det er jo ufatteligt, hvad sådan noget pulverlagt, det kan skjule noget. Ja. Nu er spørgsmålet, Kasper, om vi skal rode med motor, eller vi skal rode med et eller andet. Vi burde nok samle motoren først. Men det er jo noget med, det var eddermame godt, GT, han skrev lige til mig, husk nu lige og... Det har vi ikke lige været opspurgt, at man egentlig skulle fræse til den membran. op til den der Big Evo-membran, ja. Ellers har vi nok skulle skille motoren af igen, Kasper. Der skal i hvert fald lige fjernes noget her. Og lige en anden ting, vi har fået nye mikrofoner. Jeg kender, han er udstyret med en her. Så dem er vi lige ved at teste lidt, så hvis det lige sejler lidt med lyden, så må I lige bære over med os. Du snakker og snakker. Det er ligesom altid, du laver ikke andet end at snakke. Man er faktisk lidt tvivl om, du er. Blup, blup. Se. Nå, Kasper, så skal vi have sat den krumtap her i. Det er Polini, der er sponsoreret. Krumtappen, vi skal have i. Rigtig, rigtig fin. Den kunne man godt overveje selv at købe sådan en her også. Man kunne ikke bare tage sådan en RMS Racing. Det er nok lige... Nej, det skal vi heller ikke sammenligne dem med. Det er virkelig, virkelig en fed krumtap, det er. Rigtig lækker kvalitet. Man skal bare lige være opmærksom på, hvis man køber sådan en Polini krumtap her, så skal man bruge en anden variator og blæshjul. Der bruger man det for Polini sign. Jeg mener altså, fordi der er jo ingen stråler i den her krumtap. Så det skal man lige være ops på, hvis man køber den her. At man skal så det er noget med, at den hænger sammen bare ved friktionen, at du spænder den ind? Ja, at man spænder det sammen, ja. Ja, fedt. Så det er også noget, at det skal være deres variator, og man skal købe den rigtige af dem også, ikke? Det kan godt være. Når jeg ringer privaten lige, så holder vi der bare lige en pause. Nå, Ken, så gentog vi lige succesen. Var det både derbyen og hotten? Du sidder jo bare over den computer og laver ingenting. Jeg var ved at finde de hjul der. Du skal sgu da sige til, når du sætter dem i. Nå. Kent, det ser eddermame lækkert ud, den der, du har sat i. Det er mega fint. Det er bare rigtig flot sat i. Lidt ærgerligt, vi ikke lige fik det med. Men det, der sker, det er jo, at som vanen tro, at blokhalvdelen bliver varmet op, og så bliver den sat i. Men nu skal vi have varmet den anden side og have lagt flydende pakning på, så kan det være, hvis du ikke skal hvis jeg ikke har noget bedre at give mig til. Skal hente kaffe eller... Nå, men hvad siger du så?
Det er med, at den bare får et ordentligt lag nu, eller hvad? Der skal næsten ingenting til for at lukke det her tæt. Men det, man skal forestille sig, det er jo, at når den så kommer den anden blokhalvdel og klammer ned på der. Ja, så bliver det lige mast ud. Det er også derfor, når man skiller sådan nogle af, så må man jo ikke banke skruetrækker ind imellem blokkene. Så kommer der jo hakker i sådan en pakflade. Det må der ikke. Så det er ikke andet lige, det skal farves. Nej, der skal ikke ret meget til. Det, der bliver problemet også, det er, hvis der kommer alt for meget, så ligger det jo bare en pølse inde i krumtopshuset bagefter. Når man har samlet den, og det kan man jo ikke få ud. Vil det ikke brænde væk ved tiden? Nej, det brænder ikke væk dernede. Nå nej, der er jo ingen ild. Det er der ikke. Der er kun benzin. Gamle. Så skal der bare gearing i. Ja, det kan godt være. Skal vi have noget kit på? Det ved jeg egentlig heller ikke lige nu. Det kan jo hurtigt blive et HH Powdertech på linje og Woost afsnit, det her. Ja, det kan. Hvad med sådan en membran, der er kendt? Er det bare det vildeste? Den er fed som membran her. Man skal bare lige huske, at man skal fræse lidt for at få den i. Ja. Jeg er altså lidt en sokker, fordi der er eloxerede detaljer der. Ja, det er der. Du kan jo slet ikke stå for det. Og vi har jo snakket mange gange om top performance og bløb og stusse og frem og tilbage. Men nu har vi lige stået og snakket lidt om det, og vi blev enige om, at vi holder os til Polini hele vejen, så langt vi kan. Og Rust selvfølgelig. Ikke? Ja, det gør vi. Hvor langt er vi? Rimelig langt. Hvis du skal være helt ærlig, så kommer vi jo lige til at vende den der forkert før. Ja, vi kommer lige til at vende overdelen her forkert. Ja. Det er jo rimelig dumt. Nu passer det. Man kan mærke det simpelthen der ned igennem, at den kun kan sidde på en måde. Det er fedt nok, hva'? Mm. Hvad gør du der? Det er bare lige så forsigtigt. Ja, bare lige så forsigtigt ned. Og den skal bare i bunden, eller Ja, i den side, der skal den bare i bund. hvad er du smør med der? 2-taksolie? Ja, 2-taksolie, ja. Det er med lige at prøve at få den skubbet lige så stille og roligt ned. Det, der godt kan være lidt træls en gang imellem, det er, hvis den læbe, der er i simmeringen, hvis den, hvad kan man sige, bliver foldet modsat, sådan at fjederen den falder ud på bagsiden, så virker simmeringen ikke rigtigt. Nu er det lidt svært med den her Polini-krumtap, men havde den nu været den almindelige, så ligger der en bøsning herinde bag starterkransen. Den kan man sætte ned på, og så kan man ligesom køre simmeringen ind på den måde. Det kan man bare ikke rigtigt, fordi at vi har ikke noget, der passer ind over den her. Jamen, den er lidt custom, den krumtap der, fordi den er så tyk. Ja. Men det burde vel egentlig ikke have noget at sige derinde. Der er den vel lige så tyk som den anden. Nej, den er tyk også. Simmerringen er sgu da det samme. Lejesættet er det samme. Ja, men den er anderledes her, på den måde, den kommer ind på. Så det er ikke helt det samme alligevel. Nå. Så. Jeg har så meget lyst til at se det motorophæng, der er på. Ja, det skal vi ikke i dag. Det var det, jeg siger. Jeg synes, vi skal vente med motorophæng til næste gang.
Vi skal... Så skal vi til at presse. Ja, vi skal jo faktisk genbruge nogle af dem her. Vi kan vide, hvorfor vi kun har bedt om at få en. Men vi mener nok, det er det, den kan trække bare i en gear. Der kan sgu da ikke være 2 i. Så der kan da godt være begge typer i. Når primær og og sekundær. Ja. Vi skal se, om vi har... Nej, vi nøjes med den her. Se, hvordan den går. Så kan vi altid sætte en med i. Det kan godt være, at den ikke kan trække det her. Lur mig, det tror jeg godt, den kan. Findes der ikke nogen kafeterietricks til, hvordan man i en perlegrus manér kan presse sådan en om? Nej, det gør der ikke rigtigt, men man er altså nødt til at have en presser for at gøre det. Der findes ikke en klaphammerløsning. Jeg tror ikke, det bliver godt. Man kan jo købe nogen, som er presset i forvejen. De er inde på hjemmesiden, men på Linis, dem skal man altså presse. Vi skal have skiftet det tandhjul her. Der er et nyt med fra Polini i en anden størrelse. Men for at gøre det, der skal vi lige have det gamle af. Der kan du sådan set se der, hvor meget der skal til, før den popper ud. 5. 7 tons. Polini, de har så lavet sådan et stykke her. Så den kan man sætte på der. Og hvis du så presser herop, der sker ikke noget ved den presser lige ned, så der sker ikke noget ved det her. Så presser man bare derpå, indtil den er i bund. Så passer det. Fed. Den her, den gør jo, at akslen den ikke kan komme længere end til bunden. Og når den er det, så passer det i forhold til, hvor langt tandhjulet skal være inde. Ellers skal man lige huske at måle lidt, inden man bare presser af. Eller presser sit gamle tandhjul. Men det er der, jeg mener. Kan man så ikke bare tage sin møghammer og så bare fyre den af? Men det skal slå rimelig hårdt for at... For at slå 7 ton, eller hvor meget er det nu? Ja, det skal du. 7 ton. Så er vi i bund. Det er egentlig smart. Ja, det er smart. Så må den klods der skulle ned i bunden af den der, og så passer den afstand. Ja, det kan godt være, den gør det. Der skal vi nok lige have et eller andet, der ligger imellem her, for at den kan presse den ud. Boing. Det var sådan der. Det skulle masser af, for at det kommer til at vende rigtigt. Hvad gør du så? Så putter du den der bitte klods med. Ja. Bitte klods der med. Bitte putter du klods ned i. der. Ned i bunden. Så. Du vil gerne være køreren, Kasper. Så kan man jo gøre det og gemme sine ting i kassen, hvis man nu engang skal lave det om. Totaksolie der, ikke? Ja, det, det er det er simmeringen. bare lige det simmerringen, for at den lige glider forbi læben der. Det er jo ingenting. Du fylder ikke gearingen op med det. Og Kasper, du havde fundet nye skruer, eller bolde. Jeg har fundet et nyt boldsæt, ja. Nu skal man ligesom bare lige have trykket ned hele vejen rundt, så man er sikker på, at den ligger nede i sporet. Lad os se. Det er fedt ud. Man kan sige, at det er jo ikke den mest optimale måde. Nu er det for, at I kan følge med, for det har været rart at sætte den på, hvor motoren havde lagt ned. Der er større risiko for, at U-ringen den falder ud, når man gør sådan her. Så det må vi håbe, den ikke gjorde. Det er svært lige at se. Ja. Men det ser vi selvfølgelig, når der kommer olie på, så må vi pille det igen, hvis det går galt. Altså man kan sige lige, hvad man vil med det, eddermame fedt, det giver det ekstra der. Nå, Ken, nu kommer vi jo til det sjove med det her ruskit. Ja. Og det skal jo squishes og hver sit. Men jeg synes, vi har vist det der cylindermontering så mange gange, at vi sætter bare lige en plade på, og så vender vi lige tilbage, når vi skal squish, ikke? Så du monterer bare.
prøv med et kendt. Nu tager vi bare en af de her pakninger, fordi vi ved ikke rigtig lige, hvad... Hvorfor siger du det? Det er fordi, vi er nødt til at starte et sted med at finde ud af, hvor meget mellemrum der er mellem stempel og topstykke. Der skal vi have det til at være 0,50, ikke? Jo, jeg ringede lige til GT Tuning, og han kunne lige oplyse mig om, at det var 0,50. Og hvad er så den proces, du er i gang med nu? Det kan du godt komme til at gentage nogle gange. Ja, og jeg tror umiddelbart, at den pakning, vi har i nu, den er for tyk. Den her, den går også et stykke ned. Men det, man måler, det er den afstand herfra, fra kanten ude ved stemplet, og så den kant her. Det skal være 0,50. Så der er vi nødt til at skal have noget i, vi kan måle på bagefter. Så hvad er det? En halv millimeter? Ja. Vi squeezede sgu da egentlig også dabbyen, gjorde vi ikke? Nej. Nå. Ja. Så skal du have tørnet motoren. Ja, vi skal lige have spændt bare lige lidt. Ja. Vi er nødt til at spænde lidt. Det var det sat. Ej, det er fedt, det cylinder kit. Det synes du? Ja, jeg synes, det er fedt. Og hvad gør du så? Så drejer du bare lige... Bare lige et par gange rundt. Man skal selvfølgelig lige tænke sig om, hvis man har lagt en rigtig tyk lodtænde eller indimellem, så man skal lige passe lidt på. Man skal ikke bare jorde det rundt som helt vildt. Ej, man skal lige huske, at det er noget lidt fint dyr udstyr, der ligger derinde bag. Ja, man skal lige tænke sig lidt om, hvad man laver. Det er jo så for lidt. Vi skal lige have lidt, vi skal have en i, der er lidt tykkere. Jeg kan sige, jo mere stramt man laver det her, altså jo længere man går ned i, jo større ydelse indtil det rammer, så er det helt galt, så duer det jo ikke mere. Man skal helst lige lidt væk fra grænsen, hvis man sådan skal have håb om, at det kan jo også være, at den her, den skal med til en julefrokost eller et eller andet. Men der er selvfølgelig ikke nogen, der kan finde på at lave brænder på sådan en fin maskine. Nej, det er det. Der er. Den, så det passede. Ja, nu passer det rigtigt. Vi fik at vide, at 0,45, det var meget stramt. Han synes 0,50, og vi har sat den 0,60, så kan vi altid gå længere ned bagefter. Jo længere ned man går, jo hårdere er det ved stemplet, altså og ved kittet. Så nu prøver vi 0,60, så vi ser, om vi kan få den til at yde noget ved det. Og så kan vi måske selv være lidt hårdere ved den. Det er ikke sikkert, at vi er så gode ved den. Med det, vi skal bruge den til.
Så simpelt er det. Man kan selvfølgelig kun justere sådan en her, når man har monteret sit tuncylinderkit og fået det squeezet rigtigt, altså afstanden mellem stempel og topstykket, det skal man have styr på inden. Så cylinderkittet monteret færdigt, så monterer man tændingen bagefter. Så står det rigtigt. Det var en guide til Italkit, montering af tænding. Stay tuned.